Formålet med forsøget er, at vi skal bestemme bølgelængden fra lyset af en laser og bestemme afstanden af sporene på en CD. Og det har vi i forsøg 1 og 2. Vi starter med forsøg 1, og her teorien til forsøg 1, det er, at n lig med d gange sinus i phi divideret med lambda. N, det er ordnen, som man kan se her, det er for at holde styr på det. Og så har vi gitterafstanden, som er fra det optiske gitter til n. Og så har vi afbøjningsvinklen, som er vinklen fra 2 til 2, kan man sige. Og så har vi lambda, som er bølgelængden, som vi skal regne ud i forsøg 1. Materialerne til forsøg 1, der skal vi bruge en laser, et optisk gitter, en lineal og et stativ. Og i forsøg 2, der bytter vi det optiske gitter ud med en CD. Så går vi til databehandlingen, der har vi målt os frem til, at phi er 41,3, og der står på det optiske gitter, at det var 1315,8. Og n er 1, fordi vi tegner fra første orden, som vi kan se her. 1. Lambda, så tager vi lambda og ganger det med 10 potens minus 9 gange sinus til vores phi. Der fandt vi ud af, at lambda det var 0,000000878 meter, eller 877 nanometer. Så i forsøg 2, så skulle vi finde phi, og det gjorde vi ved at tage tangens og sige 41,775 divideret med 75, og det var de centimeter, som vi fandt fra den hosliggelige og den modstående over i vores teori. Så kommer vi til udregningen. Der har vi 1 her, fordi vi tog fra orden 1. Det var den nemmeste. Og så tog vi det vi regnede ud i forsøg 1, vores nanometer, og så det ind, og så tog vi det med sinus med 29,1177, som vi fandt ved at regne tangensen. Og det fik vi så til at blive 0,00071784 meter. Og eventuelle fejlkilder, der kunne være sket i det her forsøg, det var, at vi måske ikke holdt CD'en lige, da vi målte det her med meter, og at vi måske kunne have regnet det en smule forkert ud, men det har vi nok ikke. Så forskellen fra en CD og en DVD, det er, at normalt så er der på en CD 1600 meter mellem, hvorimod der på en DVD er kun 600 eller 650, det varierer. CD'en har den fordel, at den er den har 2 lag, så den kan holde meget mere data på, samt det er infrarød stråling, der er, og på en CD er der rød stråling. Det er forskellen. Og sorry, det er omvendt. Der er jeg blevet om på, men det var så det.